Du kender ham helt sikkert, drengen Vitello. Tusindvis af børn har det seneste år lært Vitello at kende gennem Kim Fupz Aakessons bøger om drengen med det skøre navn. Glæd dig til en forestilling fyldt med hverdagsrealisme og top-tunede replikker med kærlig og samtidig ironisk kant. Robert Hansen spiller rollen som krudtuglen Vitello, og Gunvar Reynberg er mor. Desuden medvirker Jens Andersen og Camilla Lohmann. Forestillingen dramatiseres af Chris Skytte og instrueres af Louise Skov. Vi skal bare have det sjovt. Man kan sige meget om Vitello, men kedeligt bliver det aldrig.